Jeg har fået rigtig, rigtig mange henvendelser på, åh Charlotte, vil du ikke godt lave sådan et rigtigt basis tå-op-kursus, hvor jeg lærer at strikke en sok tå-op, som der passer mig. Og jeg har jo i forvejen sådan et helt almindeligt standard basis tå-op-kursus i form af en strømpeopskrift. Og den kan man købe over på min Ravelry-profil. Men nu har jeg lavet et sprit nyt over 3 timer langt sokkekursus på tå op sokker, som der passer perfekt til dig. For hvorfor passer de perfekt? Det gør de jo, fordi jeg har taget højde for, om du har en smal fod, en bred fod. Om du har høj rist eller lav rist. Måske er du bare helt standard. Og derfor så er der forskellige ting, man skal tage højde for. For eksempel den smalle fod med den lave rist passer sådan en timeglashæl rigtig, rigtig godt. Hvorimod en standardfod, sådan helt almindeligt, du passer de fleste sko, passer sådan en timeglashæl med en lille kile bygget ind i, og kilen her, den har jeg lavet med vendepinden. Det passer dig rigtig godt. Og hvis du ligesom jeg har sådan lidt en bred fod med en høj vrist, så er det altså den her Sweet Tomato Heel her, der passer aller bedst. Og i kurset, der får du mulighed for at strikke alle 3 hæltyper. Der er opskrift på fra størrelse 24 til størrelse 47, og der er jo som sagt over 3 timers video. Og her der kan I lige se den igen. Det er jo min favoritsok, og det er det jo, fordi det er den her hæl her. Udover det, så er der også 3 forskellige aflukninger, fordi den smalle fod, til den der passer sådan en helt almindelig lænkeaflukning, som maskerne viser i ribben, rigtig godt. Og standardfoden, der har lidt mere højde på vristen, har brug for lidt mere hjælp, derfor så er der en aflukning med til det. Og ja, dem der er ligesom mig, med den lidt brede fod, med den lidt høje vrist, vi har altså brug for lidt mere elastik, så det er der selvfølgelig også en aflukning med på. I kurset, der viser jeg dig både, hvordan at du strikker tå op sokker på, hvad hedder det, på de bøjede strømpepinde, altså de der, de hedder curved DPN's på engelsk. Og jeg viser dig, hvordan du strikker Magic Loop. For tå op sokker, dem strikker man jo ikke på sokkepinden eller strømpepinden. Dem strikker man enten Magic Loop eller med de her bøjede strømpepinde her. Jeg viser dig. Åh, hvad nu, hvis jeg har fået stiger? Hvad gør jeg så, hvis de allerede er der? Hvad gør jeg? Og hvad gør jeg så i fremtiden for at undgå dem? Det lille hul ved hælen. Det i gamle dage, der gjorde sådan noget med at hente en lænke og sådan noget der, og få fikset den på den måde, men det synes jeg ikke rigtig virker så godt. Jeg har et meget bedre trick i kurset. Og ud over det, så viser det også, hvordan at, du får strammet din tå op. Og alle de her mere end 3 timers video, de ligger jo her på YouTube, godt skjult. Selvfølgelig, man får dem kun, hvis man køber kurset. Men under dem, der har jeg simpelthen kapitelopdelt, præcis ligesom jeg har gjort det i denne her video her. Der har jeg kapitelopdelt, så at du bare lige kører hen over videoen, hvis du er på YouTube. Så kører du hen over videoen, og så kommer du præcis dertil, hvor du gerne vil hen, så du let kan navigere i det her kæmpe, kæmpe store materiale. Prisen for det her kursus her i skrivende stund, det er 150 kroner. Og får du min nyhedsbrev, så vil du lige skal tjekke din inbox, fordi så har du faktisk de næste 24 timer, der har du en lille procentdel, du kan spare. Så husk lige at tjekke dit nyhedsbrev. Hvis du melder dig til nu, så er det desværre for sent. Men følger du allerede nyhedsbrevet, så tjek lige din mail. Så, og hvis du i fremtiden ikke vil gå glip af det, så skal du da ind og tilmelde dig mit nyhedsbrev. Alt information til alt det her, det finder du under videoen. Rigtig, rigtig god strikkelyst. Og tak Henriette Hall. Du sendte jo det sidste røde æble, der gjorde, at jeg fik gang i det her kursus her. Tusind tak. Hej hej.